Hej fisk, så blev det din tur til at få din kort for juni måned. Inden vi går i gang, så vil jeg lige fortælle, at den her video er til alle fisk, og det er sol, måne og ascendant til den generelle læsning. Så til dig, der har brug for at få særlige beskeder privat, vil det kræve en privat læsning, så der er du nødt til at kontakte mig. Se eventuelt også din ascendant og din månetegn. Der er nogle måneder, hvor de tegn de resonerer mere til dig. Når det så er sagt, så synes jeg bare, at vi skal komme i gang, for jeg har selvfølgelig trukket en masse kort til, hvordan din juni kommer til at se ud. Det første kort, du har fået, det er 5 stave. Og 5 stave handler altså om en konflikt, hvor flere mennesker er involveret. For mange af jer vil det her al sandsynlighed være en situation på arbejdspladsen. I mit fag, der kalder man det skyllerumssnak, altså en masse sniksnak ude i krogene. Der er utilfredshed, og der er problemer med at kommunikere og blive forstået. Selv kattene på billedet her er oppe og diskutere. Så hvem er det, at du diskuterer med? Er det omstruktureringer på din arbejdsplads, der skaber den her sniksnak? Er det nye problemstillinger i din familie? Er det eventuelt noget i din omgangskreds, hvor der er gået et eller andet galt i forhold til kommunikationen? I hvert fald vil jeg anbefale dig i at tage ja-hatten på, og så få skåret igennem og sige, at jeg gider simpelthen ikke at lægge øre til alt den her sniksnak, for ligesom at få lagt låg på gryden, så det ikke eksploderer her. Når det så er sagt, så er du også tydeligvis rigtig træt af alt det sniksnak, for det næste kort, du har fået, det er månen. Og månen handler om at lytte til sin intuition og stole på sin mavefornemmelse. Så du går altså med nogle tanker om, vil du blive ved med at lægge øre til alt det her sniksnak, eller er det måske på tide, der skal til at ske noget nyt? Du føler dig særlig stærk. I den her periode, vi har vejen, så som tydelig på det her billede, så du ved godt, hvilken retning du gerne vil gå. Nu skal du ligesom bare stole på og sætte dig op på dit kosteskaft og flyve afsted. Stol på dit indre, for du har virkelig en stærk intuition, og du har et stærkt indre. Du har en styrke i juni måned, som du ikke har haft i rigtig lang tid, så måske er det på tide, at der skal ske nogle ændringer i dit liv. Det næste kort, du har fået, det er stavenes S. Og stavenes S handler om at være overrasket. Vi kan se kvinden på kortet her. Hun står sådan helt, altså sådan en blanding af at være spændt og nervøs og bange og samtidig med overvældet. Så det vælter ind med sanseindtryk på din konto. Der er mange ting i spil her, fordi vi har alle elementerne ude i røgen. Og jeg plejer jo at sige, at den her røg eller tåge eller skyer, er symbol på vores tanker, så du har rigtig mange tanker omkring, hvad der skal ske i dit liv. Du gør dig mange overvejelser, og du mærker virkelig efter, hvad er det, jeg føler, og er jeg det sted, hvor jeg gerne vil være? Og gider jeg blive ved med at lægge øre til det her sniksnak? Så du gør dig nogle overvejelser. Og for mange af jer handler det simpelthen om at sadle om og gøre noget nyt, finde noget andet arbejde,
finde en anden, altså simpelthen skifte ud i vennekredsen, få sorteret lidt ud og få ryddet lidt op, også i forhold til med de mennesker, som du omgås, fordi det er i hvert fald ikke rart at være i den her situation. Når det så er sagt, så er det også angstprovokerende, og det kan være sådan lidt skræmmende, samtidig med, at det... Du trænger til det. Men det korte af det lange er i hvert fald, at du vælger at gå 8 bære. 8 bære handler om at sige, nu vil jeg ikke mere. Der hvor jeg er nu, det gavner mig ikke længere. Så nu vil jeg ud i verden og se, hvad jeg kan putte i min bære. Så hvad er det, du vender dig imod og går væk fra? Er det her sniksnak, du vælger at sige, det gider jeg ikke at være en del af? Eller handler det om, at du vil på et nyt eventyr, og nu vil du stole på din mavefornemmelse, og nu vælger du simpelthen at gøre noget helt andet, end du har gjort tidligere. Det er lidt angstprovokerende, og det er også lidt spændende, men du beslutter dig i hvert fald i det lange ende om at tage dine ting og gå din vej, fordi nu vil du fylde... De her, du er ude og finde det, som du vil fylde din bære med. Du vil ud og finde det, som du vil fylde dit liv med. Om det er mennesker, eller om det er arbejde, eller men rent etisk, der kan du bare ikke blive ved med at udsætte dig selv for alt det her sniksnak. Fordi det kan du ikke byde dig selv. Så du pakker. Du sadler om, og du gør noget nyt. Og det næste kort, jeg har trukket, som er et godt råd, det er action. Vi har den hvide og den sorte hest, som galopperer ude på marken. Så du skal altså til at sadle om, og du skal altså til at gøre det relativt hurtigt. For du trænger i den grad til at få noget luftforandring. Så om det her skift, det handler om nedtælling til din ferie. Om det handler om et nyt arbejde, om det handler om der skal sorteres lidt i vennekredsen, om det handler om gamle mønstre, hvorom alting er, så skal der altså ske noget, og det skal altså gå relativt stærkt, fordi du føler dig trængt op i en krog. Og det næste kort, du har fået, det er expansion, som handler om at sprede dine vinger. Og stole på, hvor vinden den bærer dig hen. Så ud og gøre noget andet, ud og opleve, ud og få nogle nye ting, nogle nye og gode og positive ting, du kan fylde dit liv med, du kan fylde din bære med, fordi du trænger altså til noget luftforandring for alt det her sniksnak. Jeg har selvfølgelig også trukket en krystal for, hvad for en krystal, der vil være særlig god for dig i den her måned, kære fisk. Og det, du har fået, det er rosa kvarts. Kærlighedslivet. Ny eller fornyet romantik. Kærlighed er til stede for dig. Så det handler igen om, at du skal altså mærke efter, hvad er det vigtigste for dig. Hvad føles rigtigt i dit liv. Og så skal du altså tage aktion. Du skal gøre noget ved det. Det var, hvad jeg havde til dig i den her måned. Jeg håber, at du får en helt igennem fantastisk juni måned. Tusind tak for alle dine kommentarer. Jeg bliver så glad for hver eneste af dem, også selvom jeg ikke når at få svaret på dem alle sammen. Kryds endelig fingrene for mig og mine studiekammerater den 28. juni, for der går vi nemlig op til eksamen, og så har vi sommerferie. Yes! Ellers smid mig en besked, hvis du har brug for en privat læsning, så kan vi også finde ud af det. Og ellers så ses vi i juni måned. Tusind tak, fordi du fulgte med. Hej!